Nå. Hej YouTube. Og vi er på Håben her. Jeg er begyndt på ASMIS og alt det der. Og det er fået 2 spørgsmål. For en der hedder Jakob eller et eller andet, jeg kan ikke huske det. Jeg tror det er Jakob. Og så en der hedder Niklas. Eller han hedder faktisk Frap 22. Frap han spørger om jeg spiller fodbold. Ja, det gør jeg meget. Spiller 3 gange om ugen, og så kamp eneste lørdag. Og så har jeg fået et spørgsmål fra ham der Jakob. Eller Johan tror jeg han hedder. Jeg kan ikke huske det. Han spørger om jeg spiller Minecraft. Ja, det gør jeg helt vildt. Som I kan se på min channel har jeg masser af Minecraft videoer. Håber det var jeres svar på et spørgsmål. Ses YouTube. I må meget gerne stille nogle flere spørgsmål nede i en kommentar eller subscribe og se mine andre videoer. Og jeg begynder at lave masser af ASMIS og udfordringer. Jeg må gerne skrive udfordringer og så udfordring. Ses YouTube.